THX udsprang oprindeligt af en frustration hos George Lucas og Lucasfilm. Efter de har lavet de første to Star Wars-filmer, oplevede de, at kvaliteten på lyden i de biografer, hvor filmene blev vist, slet ikke stod mål med det, de prøvede at ramme, den måde, de mixede filmene på. Så i forbindelse med den tredje Star Wars-film, episode 6, fik premiere, der havde man lavet et certificeringsprogram, som gik ud på at sikre, at man havde de rigtige komponenter, den rigtige akustik og den bedst mulige lyd i alle biograferne. Da THX-certificeringsprogrammet i sin tid blev etableret, der var det en revolution for biograferne. Først gennem 80'erne og i Danmark også op igennem 90'erne var det med til at hæve kvaliteten og oplevelsen for gæsterne i biografen. THX Ultimate Cinema er et nyt samarbejde mellem THX og Cinionic Giant Screen, som sikrer, at man har et format med den bedst mulige kontrast, mest mulig lys og den bedst mulige lyd i de største sale. Formatet bruger to laserprojektorer med ekstra kontrast og højere lysniveau for at sikre den bedst mulige oplevelse. PL, som bliver den første biografsal i Europa med THX Ultimate Cinema, får et langt klarere, skarpere, mere kontrastrigt og mere levende billede, samtidig med, at vi også har gjort alt, hvad vi kunne for at optimere den i forvejen rigtig gode lyd herinde i biografen. Det giver en helt anden oplevelse af filmene. Det er to high contrast projektorer, som gør, at man har mere lys, så det vil sige, at der er mere højlys i toppen og mere mørke i bunden, og der er generelt langt større kontrastmuligheder på den her måde her. Det betyder, at farver og skarphed fremstår meget bedre, og det gør, at det ser meget mere levende ud. Et eller andet sted har det jo altid været vores ambition, at Imperial skulle være den førende biograf i Danmark, og det har det været. Vi var de første, der havde de forskellige digitale formater. Vi var også nogle af de første med digital biograf i det hele taget, og nu har vi chancen for at være først med det ultimative biografformat. For os er det vigtigste faktisk, at folk går herfra med en oplevelse af, at det her var noget specielt. At de er engageret, og de har lyst til at komme tilbage, fordi at vi vil gerne have folk ind i biografen og se oplevelsen herinde.